Hvad så der? Det er mig, skrøsterrotten.dk her. Og velkommen tilbage. Det er nok lang tid siden, I sidst har hørt min stemme. Vi skal nok helt tilbage til jul. Fordi det var da, jeg lavede min sidste video. Men mindre I har set min fornyeligt udgivet Twitch Highlights episode 3, som først er udkommet nu, grundet copyright. Men det var det, jeg. Men i dag tænker jeg, at jeg vil lave en inventory showcase part 4, fordi det er min 4. i rækken. Det er altså noget med at være siden sidst. Det er noget bedre siden sidst, vil jeg også mene. Og ja, så er det et gult tema. Ja, jeg synes bare, at vi skal op direkte ind i videoen. Og inden vi lige går i gang her, så vil jeg lige hilse at sige, at jeg streamer på twitch.tv/mesterrat.dk. Og det gør jeg simpelthen, når jeg har lyst. Altså, der er noget hygge level 9, phase level 10 games, så hvis det er noget, I har lyst til at se, så kan I komme ind. Tænker jeg bare, at vi hopper in-game. Så det gør vi her. Simpelthen sådan her. Vi skal prøve lige lidt noget for easy på den. Så tænker jeg bare, at vi starter med min kniv. Rav fra Vibe Clit. Det er en Ceramic Tiger Tooth. 5,000 float. Så faktisk ret sjældent float. Og så inden I kommenterer på, hvad for fanden den hedder Rav fra Vibe Clit. Så er det fordi, at jeg var i sommerhus ved Ravlby Klit, yes, Vejlby Klit. Jeg fandt ikke noget rav, så der det var sådan en lille trøsteravstykke, men nok om trøsterav. Nu lader vi alligevel af med det der med kommentarer, så må I da meget gerne trykke på subscribe, klokken og like. Og hvis I har lyst, så kan I også lige smide en kommentar, men helst ikke lige om rav fra Vejlby Klit. Det, ja. Nu synes jeg, vi har set nok på den her. Og nu lader vi alligevel af med, så kommer der til at stå en anslået værdi hernede i bunden. Jeg skal lige finde ud af, om det bliver kroner eller dollars. Det er lige meget. Og det bliver ud fra Steam-markedet, fordi at CS Money, de tager procenter. Jeg kunne også gøre det inden for Bitskins, men jeg vælger bare til Steam-markedet. Så er min handsker. Det er et ud af to skins i mit inventory, som ikke er minimum wear. De er field-testet. Og i forhold til det gloss, så har de et rimelig fint float under 24, som field-testet. Det vil sige, at de får sådan cirka plus $20 i værdi. Plus 10, plus 20, der omkring. Så har vi min Legion of Anubis. Meget fedt skin. Lidt slidt her, men det kan du ikke se. Lad dog, mellemrum være. Altså, det er ikke det mest gule skin, jeg har set. Men det er fordi, at Fuel Injector, det er rimelig fucking pisse dyr. Det koster 4-5 gange så meget som det her. Og til prisen, så synes jeg, det er fint gult i forhold til det heroppe. For det er alligevel kun toppen af AK'en, du kan se in-game. Det er ikke så gult, det her skin. Og det er fordi, det er fedt, og der er alligevel ikke nogen gule AOG-skins, så er jeg sgu lidt frit lejde der. Så det er simpelthen AOG-chameleon, vi kører med. 0,9 float. Min orb, Oni, tager i orben over alle orbe. Det er lige før, jeg synes, den er federe end Dragon Lore. Men det er den ikke helt. Men det er jeg tæt på. Og jeg lige før skulle give den et nametag, der hed Havau. Så hver gang man dør til den, så står det bare Havau. Det er jo ret sjovt. Men ja. Så der er lidt facestikker og et lille camperstikker, fordi jeg er en bitte camper med en orb. Og jeg er en facespiller. Tøjt i float. Så det kører. Min deagle. Det her, det er det eneste stikker, jeg selv har placeret. De her to, det er nogen, der var der. Slidt op på toppen. Golden koi. Hvis I, til jer, der ikke ved, hvad en koi er. En køj, det er en fisk, en karpe. Til jer, som ikke ved det, så har jeg en havedam, der er et billede her. Og jeg har også karper i min, dog ikke køjkarper, men karper. Det vil sige, at det passer meget godt til mig, så ja. Super fedt skin. Glock, Bullet Queen og super dope skin. Og alle CS-legender ved jo, at hvis man har en tøs på sit skin, så spiller man automatisk meget bedre, når man har skinnet i hånden. Altså, Det er sådan lidt en unedskreven regel, der er, men ja. Og så har vi alle mine medaljer, ting jeg ikke vil gå igennem, for dem har jeg tonsvis af. Har vi min golden coil. Det er faktisk den, jeg bruger for tiden, så jeg forstår ikke, den står på den der. Men ja, super dope skin også. Har lidt det samme med de her skill pattern. Der er ikke så meget at sige her. Super dope. Samme buskill. Gult. Super fedt. Ikke så meget at sige. Ikke meget, der placeret stikket. Ja. Og normalt så skifter jeg mellem de to M4, men
Lige nu, der plejer jeg at spille med den her, men det er fint nok. Så kan vi lige starte med at inspect den her in-game. Eller, det får vi at se. Mati, stalker. Jeg har overvejet at give det name tag, der hedder Mr. Beast, fordi jeg synes sygt meget, det er logo ligner Mr. Beast, men ja, også ellers super dope og gult. Pito 50 siger later. Altså, der er ikke så mange gule Pito 50 skins. Men det er det heller ikke det mest gule af dem, men der er noget gult dog. Og så det er det fedeste af dem, så selvfølgelig går man med det, og så har det kun 0,8 float. Så det er også godt. Scout Dragonfire. Ikke det mest gule scout skin, der findes. Der er en Iron. Big Iron, tror jeg, den hedder. Men hvem gider at rende rundt med det kedelige skin, når man kan få en Dragonfire? 13 float, mellem og være. Ligesom alt andet. Så har vi min USP, eller USPIC, som det ikke er mig, der har givet den det navn der. Jeg ved ikke, hvilken idiot, der har gjort det, men jeg har ikke lige fjernet det. Fordi at USPIC, det er sgu rimelig fucking sjovt. Men forhold til, den har 10 flow, så den er rimelig slidt. Men gul, dope og flot. Og så kan den ramme. MPD, Hydra. Det er ikke gul, det er mere limegrøn. Men hvem gider at rende rundt med en MP9 bulldozer, eller den her koster en tiende del, og er meget federe. Teknik Fuel Injector, rent faktisk gul, og det er nummer 2 skin, som ikke er minimum wear, det er simpelthen Field Tested, og grunden til at det var et skin, jeg fik i min 14 års fødselsdagsgave af en norsk CS-ven, der hedder Seller, så det har simpelthen beholdt det til ære for ham, fordi den kommer aldrig til at trade. Så ja, så har vi UMP, 45 momentum. Hvem gider have en blaze, som man kan den her? Eller en blaze koster 10 gange så meget. Ej, det ved jeg ikke, 5 gange, tror jeg. Og den her, den er federe. Og 9 float, det er rimelig lavt, men alligevel er den rimelig scratch, så I don't know. Nå, jeg tænker simpelthen, at vi hopper in-game, så og inden vi hopper in-game, så skal jeg lige huske at sige, nyd min in-game showcase, og tak fordi I så med, fordi vi ses jo ikke bagefter. Så tak fordi I så med på den her video. Og vi ses med næste. Og nyd showcasen. Hey. With me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast stick. You can get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me. You can slide with me if you feel like 550 on the fast stick. You can get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Hey. With me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast stick, you can get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast stick, you can get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? Thank you.